Jeg står lige herude i køkkenet, og jeg vil egentlig gerne bage nogle pandekager, til pigerne kommer hjem. Og de her pandekager, det er for Bodylab, mener jeg. Jeg har købt dem, ja. Og der er høj protein i de her pandekager, der skulle ikke rigtig være noget sukker i. Så jeg tænker, nu jeg prøver at spise lidt sundere, og det er bedst at lave sådan nogle pandekager, til pigerne kommer hjem fra SFO. Thomas, han er lige over at hente dem. Jeg skal bare lige finde ud af, hvordan jeg gør, for det er Thomas, der lavede dem sidste gang. Og jeg tror egentlig bare, at han har placeret ca. 75 gram. Og så skal jeg blande med vand eller mælk og ryste. Okay, det skulle nok være til at finde af. Nå, jeg synes altså ikke, det er så nemt. Men nu bruger jeg det her kokosolie. Jeg lige har puttet på panden her. Og så har jeg lige rystet denne her med 100... Hvad hedder sådan noget, Mille? Et eller andet liter vand i. Så nu ser vi, hvad det ender med de pandekager. Efter dig! Du har fået pandekager. Jeg har lavet pandekager til jer. Og jeg har også en gær til jer. Ej, hvor dejligt. Men det er proteinpandekager. Men de smager også godt, ikke? Ja, det er, meget nemt. Jeg tog bare det sidste pulver og blandede med 100 deciliter vand, det her. Ja. Hej Malle, har I haft en god dag? Ja. Det var godt. Hej skat. Åh, det var godt skat. Jeg skal få den videre i dag. Må jeg se? Det er noget, man kan hænge på vinduet. En fo. Det er noget, man kan hænge på vinduet. Tak, Sofia. Jamen mor, du skal bare putte noget tape på. Ja, tusind tak. Ej, hvor er det flot tegnet. Tak. Men mor, jeg selv farvelægge det og tegne det. Men mor, jeg har selv kigget efter en anden. Og så har jeg bare klippet det ud på striberne. Wow, den er flot. Tak skal jeg have. Er det en skabelon, du har fået? Det er flot. Det er flot. Hvor er der sådan en, det kan jeg ikke have fire. Og så skal du tage den sådan op. Jeg må hellere lige gå ud og se til pandekærne. Nej, jeg tror, det går meget godt. Okay. Det er dejligt at komme hjem til duften af pandekær. Og se, så skal vi have det her chokolade på. Der er heller ikke sukker i. Nej, men man kan godt blive tyk af det og skulle på toilettet, hvis man har meget på. Det er rigtigt, det må få tynd mave af. Oh my god. Så skal jeg vist ikke ud og sidde på tynden for meget, hva'? Så ikke for meget på det her? Nej, ikke en hel klasse, der brug. Men Thomas, det er jo lynhurtigt at lave sådan nogle her, hvis børnene er lækre og sultne, når de kommer hjem fra skole. Ja. Jeg er lækre og sultne. Og nu kan jeg glemme, hvad der sker. Ud af hans fingerskær. Ud med de bakterier. Det er utroligt, at man kan lave det på 5 minutter, ikke? Jo. Og så synes jeg, at jeg har altså brugt det her til at stege. Ja, det er godt. Vi har jo også det her, som også er det der body lab der. Må jeg se, skat? Så jeg slukker her nu. Ja, jeg har købt det her. Så. Og så er det noget spray. Nå. Og ja, det er også kokosnød på Body Lab. Jeg har faktisk købt meget. Det er det samme jo. Jeg skal da lige have et billede til min Instagram, inden vi spiser. Ja. Og så det her er chokolade uden sukker på. Fordi så kan man stadigvæk spise noget, der er lækkert, men sådan lidt mere sundt. Ja. En rigtig pandekær. Ja, så får man... Så tror jeg snart, at ikke Sofia kan vente længere. Jeg vil have så meget det der på. Ja, hvis du kan tage en gaffel, så kan du tage. Nej, men hej. Nå, så kan jeg tror, Sofia starter med at tage. Hun har kigget så meget. Så lad Malle starte med at tage en over. Nej, ved du hvad, jeg tror lige, vi tager et forsvarsspil, hvor I smiler. Okay, jeg starter bare med at tage en pandekage. Jeg gider ikke vende mere. Nej. Der er en lille under. Ja, det er den, jeg skal have. Kan du ikke få noget på, Malle? Ja. Er det svært? Ja, men Sofia sagde, at du og det er sunde pandekager. Det er det, der er godt ved proteinpandekager. Og hvis man vil have mere af det her på, så tager man bare mere på, ikke? Ikke så meget, fordi det er nogen for tynsk. Rigtigt. Hvor pas lige på hår, skat? Vil du ikke have en, Sofia? Jo, jeg skal have den her. Men der er ikke rigtig noget på. Yeah. Så kan du jo selv putte noget på, skat. Den er godt gjort med. Og der er to til hver. Mm. Hvad skal vi trykke over? Jeg tror, du skal have den her.
Åh, du har taget meget på, Sofia. Det er ikke fedt, skat. Hvad er det? Tak for kaffe. Du må bare tage den over, hvis det er. Du må snart fødselsdag. Ja. Du har snart fødselsdag, så må du få en gave til dig. Jamen, jeg har gerne været. Det er, fordi gerne vil have gave. Nå, gavetallerk. Nå. Hvorfor vil du egentlig have den mindste pandekage, Sofia? Jeg vil da vælge den største. Det er fordi, jeg synes, den her er så sjov. Okay. Smør det lige rundt. Åh, oh, mand. Pas lige på alt det der chokolade, vi får af. Kan jeg se. Var det dejligt at komme hjem og dufte? Er der duft af pandekage? Ej, det er også en helt lidt vaklagt. Jo. Vi må altså køre noget mere af det der, Thomas er hjemme. Ja. Det tager 5 minutter at lave de pandekager. Ja. Hop, hvad? Har du spist dem alle? Det er altså lige sagen, hva'? Og håber, I har spist jeres madpakke i dag. Ikke mig. Ej, Sofie, nu stod jeg og kogt æg i går aftes, fordi du sagde til mig, mor, jeg vil kun have æggemad med, så spiser jeg ikke min madpakke. Det var sjovt. Det var ikke sjovt. Jeg kan få en mere. Ja, selvfølgelig. Tak. Ja, det må du da. Og der er altså også koldt vand til jer. Jeg tror altså den her. Og de mætter. Lige pludselig så vil I opleve, at de mætter rigtig, rigtig meget. For som sagt, så er det proteinpandekager. Så lige pludselig lægger bunden sig, og så bliver man rigtig mæt. Så man kan faktisk godt nøjes med 2 pandekager. Det smager godt. Mm-hmm. Ja, og det er dejligt, når vi også ved, at der er noget protein i. Mm-hmm. Ja. Hvordan er det altså gået i skolen i dag? Godt. Åh, Malle. Er det svært? Mm. Hvor kommer det af, Sofia? Du spørger ikke at tage for mig, du skal sidde på tynden. Jeg tager lige halvdelen af. Ej, det er okay, der skal altså ikke noget skat. Fedt, ja. Jeg tror mere, hvis man sidder bare og drikker det. Jeg tror, hvis du tømmer den hele, så er det ikke så godt. Nej, så er det ikke så godt. Hvis du står sådan her, så... Ja, jeg har smagt på den, skat. Jeg vil bare vente på dig. Nej, det er okay. Jeg synes, det er svært, hvis du skal så spise helt lidt. Nå. Skal jeg tage den sidste? Nej, der er jo 3 små tilbage. Ja, ja, ja. Okay, jeg smager også lige. Mm-hmm. Jeg tror, jeg tager 2. De er meget små. Ja. Og lige pludselig som sagt, så mætter de rigtig meget. Og det er det, der er godt, fordi så bliver man ikke så lækker sulten efter alt muligt andet, vel? Det er det, der er smart. Mm-hmm. Jeg synes, jeg skal have den sidste. Mm-hmm. Man kan jo også putte, banan i, eller... kokos på, ja, eller... Vi har dem også i forskellige snacks-varianter. Jeg tror, der er en, der... Hvor mange har du på? Ja, det her, det er min nummer 2. Vi har alle sammen fået 2 nu. Man kan få med, jeg tror, det er hvid chokolade, vi har derude, og... Og det skal vi da også prøve at lave en dag. Ja, vi har flere varianter derude. Ja, også af de sunde proteinpandekager. Det her, det er dem, de er almindelige, står der. Det er almindelige smag. Jeg vil have hvid chokolade. Jamen, det laver vi næste gang. Ja. Men Thomas, hvordan kan det så være sunde, hvis det er hvid chokolade, undskyld at spørge? Jamen, jeg tror, det er hvid chokolade smag. Det er ikke, der må være noget... sødemiddel i, eller hvad? Fordi eller der er jo ikke sukker i. Nej. Det er jo det, der er fordelen ved de her pandekager. Men de smager søde. Men det er der jo heller ikke i kakao, kan man sige, hvis de har smagt dem til med noget kakao. Nej. Ja, jeg ved ikke. Nå, nu vil jeg spise mine 2. Hvad skal I så lave i dag? Når far skal på pilotskole, skal I bare så spille lidt på jeres mobiler? Mm. Er I glade for, at I blev VIP? Mm. Hvor meget betyder det for, at jeg blev VIP? Jeg er blevet rigtig glad. Mm. Og så vil jeg ikke være mere sammen. Mm. Hvad er forskellen? Kan I godt se, der er en forskel på, hvad VIP og ikke VIP? Ja. Hvad er forskellen? Ja, Sofia? Hvis nu man ikke er VIP, og man rigtig gerne vil have det der VIP, og så bliver man ikke engang VIP, så kan man jo godt blive lidt ked af det. Hvad kan man, når man er VIP? Jamen, det er fordi... Ja, Sofia? Det er fordi, man kan købe så en firkant, og så kan man suse afsted sig. Okay. Og den er rigtig sjov, fordi den kan man lave en bane med. Så der er også en til firkant. Ja. Og så man kan ikke lave en bane med den. Kan man ikke købe det, hvis man ikke er VIP? Jo. Nå, nu er der forklare Amalie bagefter. Det er helt i orden, Sofia. Så kan man hoppe. Okay, nu forklarer Malle, hvad hun synes. Det er ikke noget, du vender over. Man kan gå i VIP-verden. Og der er nogle verdener, hvor man kan køre, hvis man er VIP. Jeg tror, at hunden har fat i noget. Og så kan man også få nogle ben, som koster VIP. Mm. Så det betyder meget for jer. Er der ikke også noget med kæledyr? Jo.
Men nu prøver vi med en måned, og så ser vi, fordi jeg synes også, det er dyrt at give 95 kroner, eller hvad far sagde, hver måned for to. Altså per person, tror jeg, det er. Ikke, når man ellers kan spille gratis. Ja. Nu kan I lige prøve det, og ellers så... Det må vi have allerede prøvet det. Ja, ja. Men, må jeg få det i min penge? Stadig mange penge. Ja, jeg kan godt få en af dem. Men jeg skal... vil du ikke dele den med Malle, så jeg kunne se, at Malle også vil have mere? Ja, det er sødt for mor, der er stået. Det er okay, jeg kan godt nøjes med. Men skal vi så ikke lige skære den over, så der er Malle del af den? Far skærer den over, så kan jeg dele min pandekage. Jeg er bare glad for, at I godt kan lide min pandekær. Ved I hvad? Vi har masser af det der proteinpulver. Vi kan lave masser af pandekær. Det vil jeg ikke. Men du ved, jeg tør dog nok spise lidt af chokolade ovenpå, Thomas, hvis jeg føler, at det er noget usundt. Kender du det nu? Prøv at være sund. Det er fint, skat. Altså, så meget tager du jo altså heller ikke af det. Nej. Selvfølgelig. Man skal også kunne leve livet, jo. Selvfølgelig er der en del energi i per 100 gram, men... men altså, så mange gram spiser du jo ikke ovenpå. Nej, jeg skal nok også spise den og nyde den. Du har også kun én. Ja, så kan det holde en fra at spise nogle andre usunde ting. Det er jo også det. Ja. Nå, tæller I dag til din fødselsdag, Sofia? Nej. Der var faktisk en sød fan, der har en fanside med os på Instagram. Som der spurgte om, hvad jeg ønskede. Nej. Nej, hun har lavet en nedtællingsmaskine. Så er hendes story, hvor der talte ned. Hver dag talte den ned, så... nu er der 14 dage til din fødselsdag, 13 dage, 12 dage, så kørte den sådan ned. Ja, nu er der ikke længe til, nej. Hvor mange? Er det ikke på næste fredag, Sofia, fødselsdag? Det ved jeg. Der er 10 dage til din fødselsdag. 10 dage, ikke? Kun 10. Det er den 29. og det er den 19. i dag. Om 10 dage? Ja, men vi skal jo allerede holde fødselsdag for dig på lørdag. Ja. Kan du fortælle de søde fans og abonnenter, hvad du har ønsket dig til din fødselsdag? Ikke noget. Jo, hvad har du ønsket dig af familien? Spørg far. Sofia, fortæl om dine ønsker. Spørg far. Nå. Jeg har glemt den. Nå. Hvad har det forkælet barn ønsket sig? Jamen, Man er vist lidt forkælet, hvis ikke man kan huske, hvad man ønsker sig. Jeg kan godt huske det nu. Okay. Det var LOL makeup og LOL'er. Ja. Og så har jeg... LOL Surprise, ikke? Ja. Ja. Og så har jeg fået... Snevide Barbie Duck og Aya Barbie Duck. Vil du ønske dig? Ja. Og så vil jeg gerne have sådan en matematikbog til min opgavebog. Ja. Nå ja, god idé, Sofia. I min alder. Ja, det har du brugt meget tid. Ja. Rigtig god idé. Altså ikke mere. Og Malle, du har fødselsdag 12. maj. Og Malle, når du har fødselsdag, så bor vi ude i det nye hus. Ja, men Malle, jeg hørte, du talte telefon med en af dine veninder lige før. Jeg synes, det er en rigtig god idé at få nogle mobilnummer på nogle af dine gamle veninder, når vi flytter. Så kan du altid ringe og snakke med dem, og skrive med dem, og spille med dem. Sofia, vil du til den tunge? Du slikker dig ikke op fra tallerkenskab. Lille fjolle hul. Nå, mig, Sofia. Nu tror jeg, I skal sige tak for mad. Og så kan I jo finde... så kan I lige gå ud og vaske jer først. Jeg kan se jeres mund og fingre rigtig nogen en smål. Men så kunne I jo finde sidde og slappe af med jeres mobiltelefon. Ja. Kan I lige sige hej, tak for det så meget. Hej, tak, det er smart.